Jeg hedder Amalie Pedersen, og jeg er parterapeut og seksologistuderende. Jeg er i gang med at åbne en praksis, hvor jeg tilbyder parterapi og singleterapi til dig, der kunne have brug for det. Jeg bruger rigtig meget tid på at skabe plads til dine følelser, når du kommer i forløb inde hos mig. Og den måde, jeg gør det på, det er at lytte til lige præcis det, du har brug for at tale om. Der er ikke noget, du ikke må tale om hos mig. Jeg rummer alle følelser og alle problemstillinger, og jeg er ret god til at finde løsninger på nogle konkrete, eller på en konkret måde, hvor vi kigger konkret på, hvordan din hverdag ser ud, og hvordan kan vi få